not so young driver. Så at Jacques og Jan Struve, men er det i øvrigt sådan, at det er det naturligvis, fordi der er utrolig mange muligheder for at individualisere bilerne, men de producerer også biler, som ikke er så tillægger i et vist omfang. Det er meget få, der producerer det her. Teknisk set kan få en af de andre kendte Aston Martin biler, som kan nogenlunde det samme, men til en langt lavere pris. Så hvis man køber en Zagato-model her, ja, så er det fordi, man ønsker noget helt anderledes. Og det koster det. Audi R8 LMS. Takket være en indsats fra Audi Danmark. Tekter. Er der nogle andre, der hjælper med? Der kan man jo brænde af på meget kort tid, hvis man bliver ved med at fylde på. Det skal man så passe lidt på med, fordi al den effekt, man får ud af. En eskortkører, han havde 4 brugte dæk. De var til salg for 2 kasser øl. Ja, hvis man er tørstig, og det kan man godt være i det her vejr, så skal man jo, ja, hvem har ikke 4 brugte dæk liggende?